For en god høst i år, gudskelov. Så, nu går han. Ham skulle jeg forresten have fat i. Fat i? Ja, det er ham, der skal vi os. Vi os? Jamen, Preben da. Først skal vi da rigtig forlås. Jamen, er vi da ikke det? Jo, måske nok. Lidt. Jamen, først skal jeg da fylde 18. Ja, vil du så se at blive 18 i en fart? Ja, vil du se at drive det til at blive forvalter her i Leif? Drive det til? Jeg har ikke været at drive den af, som vores elev Magnus Jensen. Og så bliver du ikke gode venner med far, min ven. Altså, ikke sidde her og spille tiden. Spille tiden? Ja, man flørte med datter fra nabogården. Camilla. Mange piger blev ulykkelige ved at blive for tidligt forlovet. Men ingen er blevet det for sent. Ja, forlovet altså. Godt, så venter vi med, så vi har holdt sølvbryllup. Igen i morgen? Nej! Hvornår da? Når du ser mig! Jamen så ses vi overmorgen, og så rider jeg over til dig! Jamen så på gensyn i morgen! Tess Camilla. Ja, middagstunden, den kan bruges til mad. Og ham landvæsenseleven på Borgerup, han er jo kørt nok. Hold hun sin mund, hun der. Vores kom Tess Camilla. Hun er god nok.